Så tilspørger jeg dig, Michael Sanders. Vil du have Dorte Althoff, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende i både medgang og modgang, i hvad lykke Gud almægtige vil tilskikke jer? Som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Dorte Althoff. Vil du have Michael Sanders, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham i både medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer? Som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Ja. Så giv dig hinanden hånd derpå. Eftersom I forud har lovet hinanden, at vi leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette over for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være rette ægtefolk, både for Gud og for mennesker. Jeg er min yndige assistent. Lad os alle bede. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab, og velsigne dem. Vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og indbyrdes kærlighed. Lad os nu sammen med og for Dorte og Michael bede fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige vort dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er rige, magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Du må kysse.